Hej, det er Brian Lagoni fra Fri for Eksamensangst. Velkommen til Succes til eksamen, serien hvor du kan få tips og tricks til, hvordan du kan gå roligt, afslappet og fokuseret til eksamen. Se, det jeg gerne vil vise dig i dag, det er, hvordan du undgår de svære spørgsmål til eksamen. Det her værktøj er noget, jeg selv bruger som en uvurderlig lille trick, som jeg altid kan hive frem, hvis jeg kommer i en situation. Der er mange, der oplever, at de bliver bange for at få et spørgsmål, som man ikke kan svare på. At man ligesom føler, at man bliver trængt op i en krog, hvor man nærmest går i panik og ikke ved, hvad man skal gøre. Og der er det her lille trick helt uvurderligt, og det er det, jeg kalder spørgsmålsspejl. Forestil dig, at det er lidt ligesom når to børn i skolegården, hvor den ene han råber noget grimt af den anden, og så den anden bare råber spejl. For i virkeligheden er det spørgsmålsspejl er. Det, det går ud på, det er, at når du får stillet dig et spørgsmål, så i stedet for at svare på det, så stiller du et spørgsmål tilbage. Og inden jeg lige går ind i de mere specifikke detaljer på, hvordan du kan gøre det, så vil jeg lige forklare dig psykologien bagved, og hvorfor at det er så fantastisk et redskab. Se, som mennesker, der er vi sociale dyr, og indgår i forskellige sociale spil. Og en af de regler, der er, sådan rent socialt, er, at når vi får stillet et spørgsmål, for eksempel her, hvor A stiller B et spørgsmål, så føler B sig forpligtet til at svare. Det vil sige, at alt det sociale pres, det er skubbet fra A over på B. Men de regler, der er ikke nogen, vi nødvendigvis behøver at følge. Og derfor, i stedet for at svare, så kan man som B bare stille et spørgsmål tilbage. Det der sker nu, det er, at man spiller bolden tilbage på A's banehalvdel. Nu ligger alt det sociale pres igen på A, og det er nu A's tur til at finde på et nyt spørgsmål, som kan sende bolden over til B igen. Og hvad er det giver dig til en eksamenssituation? Jo, for det første, så får du mere tid til at tænke over det svar, du egentlig gerne vil finde. Og for det andet, så har du fornemmelsen af, at det er dig, der kontrollerer situationen. Og sidst men ikke mindst, så får du også mere information, fordi når A stiller et spørgsmål igen, så vil det være fra en ny vinkel, sådan at du får flere informationer om, hvad er det egentlig A gerne vil have dig til at svare. Hvis jeg lige skal komme med et eksempel, så kunne det være, at A stiller B spørgsmål. Hvordan undgår man svære spørgsmål til eksamen? Og til det, der svarer B så, hvad mener du helt præcist med svære spørgsmål? Så kan A sige, jamen jeg mener sådan et spørgsmål, hvor du måske ikke helt ved, hvad det er, du skal svare. Nå, jamen, der bruger du bare spørgsmålsspejl, kan B svare. Jeg håber, du kan følge mig her. For der er 3 spørgsmål, eller spejlspørgsmål, og de minder lidt om hinanden og kan bruges i forskellige sammenhæng. Det første, det er, hvad mener du med X, hvor X er noget af det, som du blev spurgt om. Det kunne for eksempel være, hvad mener du med svære spørgsmål? Det andet, det er, hvilken slags X mener du? Altså, hvilken slags svære spørgsmål mener du? De her to, de minder meget om hinanden og kan bruges begge to. Du kan også selv finde på nogen, hvis det er det. Men de her, de spørger ind til noget af det, som den første, som spørgeren har spurgt om. Og den sidste, den er en lille smule anderledes og kan bruges i alle sammenhænge, fordi der siger du, jeg skal lige være helt sikker, så kan du ikke stille spørgsmål på en anden måde. Det er en halv indrømmelse. I stedet for at sige, at jeg ved ikke, hvad du spørger om, så siger du, jeg skal lige være helt sikker. Så kan du ikke stille spørgsmål på en anden måde, og det kan du bruge i alle sammenhænge. Når du begynder at se på spørgsmål på den her måde, der ved jeg fra mig selv, at jeg ser faktisk spørgsmål som små gaver. Det er en invitation til, at jeg for alvor kan demonstrere, hvad det er, jeg kan. Og lige så snart, at man ved det her om spørgsmål, at man bare kan stille spørgsmål tilbage,
Fordi det er faktisk ret naturligt, at vi som mennesker ikke forstår, hvad det er, den anden siger. Og derfor er der ikke noget galt i at spørge ind til spørgsmålet. Fordi du kan se spørgsmålet som et vindue, der åbner sig. Og lad os nu sige, at der er en, der spørger, hvad er det her? Så kunne jeg svare, med hvad mener du så, hvem det er, eller hvad er det, du mener? Så vil han måske sige, jamen, det er faktisk, hvem er det her? Okay, så ved jeg lidt mere om det. Så kan jeg sige, jamen det her, det er Albert Einstein, han var atomfysiker og har blandt andet kommet op med relativitetsteorien. På den måde, så for hver gang, at du stiller et uddybende spørgsmål, så åbner du vinduet en lille smule mere ind til det, som den anden spørger om. Som jeg sagde, det du får ud af det, det er, at du får kontrollen. Samtidig med, at du får mere information, og det giver dig mere tid til at svare. Se, det vil give dig nu, det er en lille opgave, sådan at du kan forberede din neurologi på at gøre det her. Så når folk de næste par dage stiller dig et spørgsmål, så spørg ind til det spørgsmål. Og så læg mærke til, hvad det er, det gør, og hvad det er for nogle svar, du får. Fordi når du så kommer i en situation, hvor du skal bruge det til eksamen, så vil det være helt naturligt for dig at kunne gøre det her. Og jeg håber virkelig, at du vil tage det her lille trick til dig, fordi som jeg har sagt, så er det et helt uvurderligt trick, som jeg bruger i en masse sammenhæng, både som coach, som underviser og som studerende. Men hvis du har nogle spørgsmål til mine spørgsmål, så kan du altid bare klikke ind på min hjemmeside,